Kom så. Okay. Oh my god, så meget skade du. Hvorfor gør vi det? Hvorfor så meget skade? Hej, du står på Sibo. Det er Kom Gita, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Ark Survival Evolved. Kan du lade mig være 2 sekunder, mens jeg laver intro? Og jeg håber, at jeg stadig vil tage vitaminer, for min den er rigtig, rigtig god. Hvor skulle det være det? I sidste afsnit tæmmede vi den her awesome primeval Dota weapon. Og der var mange forslag til, hvad det skulle hedde. Faktisk var der næsten 600 kommentarer på den video. Hvilket er pænt mange for en ARK-video. Så der er kommet rigtig mange forslag. Jeg har prøvet at finde nogle af de sådan gode. Der er rigtig mange med noget med alt muligt Dodo og sådan noget. Jeg er rigtig glad for, I kommer med alle mulige forslag til navn. Men der var et navn, hvor jeg tænkte, det er rigtig godt det der. Der var flere, hvor jeg tænkte, det er rigtig godt. Men da jeg så det, så var jeg sikker på, at det skal være det. Hov. Options. Change name. Ho. CK. Og Flakse. Flakse er en ting. Den hedder Flakse. Fordi det er sådan et meget unikt navn, tænker jeg. Flakse. Så kommer vi, fordi vi skal jo ofre en af de her primevals på et eller andet tidspunkt. Lige nu har vi 2 primevals. Vi har den her, og vi har Flame herover. Og jeg kan rigtig godt lide Flakse. Så hvis jeg nu giver den et sødt navn, og ikke bare kalder den Dodo the Dodo eller sådan noget. Dodo and the Dodo, kunne den hedde. Så er der nok en større chance for, at det ikke bliver den, jeg ofrer. For vi skal ofre en, hvis vi gerne vil spawne en af de her bosser. Og prøv at se, hvad vi har. Vi har alle energies nu. Vi har alle energies nu. Vi kan spawne de her dinoer, hvis vi gerne vil det. Og jeg ved ikke helt. Must be used inside primeval to summon one of you lose your primeval. Jeg ved ikke, om vi bare får bossen. Så hvis nu spawner denne her, for eksempel. En third track. Får vi den så bare? Eller skal vi nedkæmpe den for at tæmme den? Jeg kan ikke huske det. Jeg tror bare, vi får den. Jeg tror, det er hårdt arbejde er overstået. Så vi skulle måske overveje at gøre det i dag. Lave sådan en temp for os. En rigtig boss dino. Der er kun en af dem, der kan flyve, så vi jo skal. Lad os lige tjekke mod. Der er kun en af dem, der kan flyve. Det er den her Mothra. Og jeg har set 2 af dem i dag. Jeg har ikke dræbt sådan en endnu. Hvis vi dræber sådan en, så kan vi få et stort møl at flyve rundt på. Og den ser lidt åndsfød. Men det kan være, det skal have. Det kan så meget være, det er det, vi skal. Men en anden ting, jeg har tænkt kunne være sjovt at begynde at rode med i dag, er at kigge på, hvordan det er at bygge i tech. Fordi jeg har ikke på noget tidspunkt arbejdet med tech. Jeg har absolut ingen idé om, hvad det kræver heller. Jeg har prøvet at læse en lille smule op på det, og jeg har, som I kan se, lavet lidt ting klar. Blandt andet helt vildt mange af dem her. Nu kan vi lave composites. Bare lave bunker dem der. Fordi vi skal bruge helt vildt mange. Vi skal bruge helt vildt mange polymer. Vi skal bruge helt mange polymer, så vidt jeg lige kan se, og vi skal bruge, vi skal bruge black pearls. Jeg ved ikke helt, hvor vi får dem fra. Jeg ved godt, der står a rare resource from the bottom of the sea, men det er ikke der, vi har fået dem her fra. Jeg tror måske, vi har fået dem fra nogle bosser, vi har dræbt. Jeg har ikke rigtig holdt øje, men dem skal vi til sydlandet bruge. Hvis vi gerne vil lave noget tech, så er den første start at gå ind i den her, og så sortere på tech her, og lave en tech replicator. Place materials along with blueprints in this to create tech items and many other items require elements to run. Lad os lige, har vi lært den? Can only be crafted at supply crate. Supply crate? Nu tænker jeg, at supply crate, det er måske en af arkerne. Kan det passe? Det lyder mærkeligt. Jeg tror jo også, vi har noget element liggende et eller andet sted. Jeg er ret sikker på, at vi har bunker element liggende et eller andet sted. Jeg har måske taget det. Det tror jeg også, vi skal bruge. Fordi jeg tror, vi har bunker element liggende et eller andet sted. Har du element? Ja, 750 element. Og jeg ved ikke, om det er meget eller lidt. Men det er en start i hvert fald. Det er en start. Det tager vi lige lægger herop. Sådan den der. Blander lige dig der. Kan du være der uden at fylde det hele? Nej, det var forkert. Du fylder det hele. Du kunne faktisk ikke fylde mere, end du gjorde lige der. Du fyldte rigtig meget. Det var rigtig godt. Det lægger vi lige vores element ind i her. Undskyld, jeg hoster. Der er stadigvæk lidt pollen i luften og sådan noget. Men jeg er godt. Så prøv at se. Hvis vi gerne vil lave en tech replicator. Det er. Så skal vi bruge black pearls, crystal, element, metal ingots og polymer. Og vi skal bruge meget af det. Så det fikser vi da bare lige. 100 element, 5000 metal, 150 black pearls, 600 crystal og 800 polymer. Okay, lad os lige dobbelt-check, at vi har det. Jeg var nødt til at lige lave et klip for at sikre mig, at jeg havde alle de stof, jeg skulle bruge. Copper Dinosaur Gate, der lyder mega fed, hvad jeg sagde. Check replicator. Black pearl, check. Crystal, check. Element, check. Metal, check. Polymer, check. Og hvad koster alle de her forskellige ting at lave? Vi kommer til at skulle... Vi skal ikke bruge så meget element, faktisk. Jeg troede, vi skulle bruge sådan en bunker element. Men det er metal og polymer, vi skal bruge. Og så også crystal. Alright. God start.
Go start. Det kunne være sjovt at bygge. Det kunne være sjovt at bygge noget tech. Vi bygger noget tech, mand. Det bliver mega fedt. Men det første skridt er at lave sådan en tech replicator. Og jeg ved ikke, hvad de mener med supply crate, men jeg tænker, at det er en obelisk. Som dem her. Tænker det det? Kan det ikke komme for det? Vi prøver at flyve over og se, om det er herovre. Det sker. Og vi holder lige øje med. Jeg ved ikke, om vi kan dræbe sådan en. Jeg er faktisk ret sikker på, at vi ikke kan. Jeg ikke helt lyst til at prøve. Sidste gang jeg begav mig ud i at dræbe sådan en der, så er jeg fast i den. Men omvendt så. Vi kan få så meget stof for at dræbe den. Vi kan få så meget godt stof. Lad os lige. Hvor meget liv er det, du har? Du har 30 millioner. Har vi. Har vi noget liv? Har vi nogen health potions? Vi har 7 health potions. Plus 22 der. Okay. Okay, okay. Jeg tror godt, vi kan. Jeg tænker, vi prøver. Au. Ikke gør det der. Ikke gør det der, hvor jeg sidder fast i dig. Du har gjort det der, hvor jeg sidder fast i dig. Så er det op der. Jeg sidder fast i den nu. Au. Hvorfor er det, jeg sidder fast i den? Jeg er fri. Okay, vi skal ikke for langt væk, så regenererer den liv godt, ikke? Sådan. Vi sprøjter ild på dig. Tager vi skade? Næh. Giver der ikke så meget skade her. Okay, det er godt det her. Det er godt det her. Den rammer slet ikke her. Vi er sindssygt gode til det her. Vi får det nu. Den er så færdig, den ved det ikke engang nu. Bum. I spiser noget krydsi. Yeah. Learn tech, engrams, alt muligt stof. Fik vi noget. Vi fik black pearl, så er det. Der er alt muligt slik på jorden der. Det kommer vi til at skulle bruge. Men prøv at se, hvad vi fik. Vi fik 250 element. Vi fik black pearls. Det er nice. Så ved vi, hvor vi får dem fra. Vi fik den der. Vi fik leggings. Dem har vi i forvejen. Vi tager dem alligevel. Det er. Black pearls skal vi bruge helt sikkert. Alright. Okay, så vi fik ikke rigtig noget, vi havde brug for. Den der tager vi også. Men nu ved vi i hvert fald, at det er et sted, vi kan få black pearls fra. 150 black pearls fik vi der. Alright. I spiser kommer. Lad os prøve at se, om vi kan lave noget ned i den her. Er klar? 3-2 nu. Jeg har sådan på fornemmelse, at jeg skal være bange her. Er der noget, der vimmer det ondt her? Der er nogle Terrorbirds og en Gigantopithecus her. De dør lige en gang. Sådan. There we go. Og der er en el derovre. Der er en helt mandig el her. Er det ikke? Er den pink? Den er meget sej. Okay, den der vil lige være. Lad os tjekke ud. Lad os tjekke, om vi kan det, vi skal her. Så sikker os lige, du står på passiv en gang. Så du ikke går helt amok, for der sker et eller andet. Flakse, du står på passiv, så er det sagt. Og det her. Access terminal, tribute terminal, structures, crafting, lige præcis. Så vi skal have den der, og den der. Er klar? Han har gjort det. Vi har gjort det. Kommer han så ned fra himlen her? Jeg forestiller mig, at det er en gave for guderne. Kommer ned fra himlen. Det bliver en lille leg. Det gjorde det ikke. Og herinde kan vi. Vi kan spawne nogle bosser her. Hvis vi lige samler alt det der stof. Vi skal bruge pænt meget stof. Så kan vi spawne nogle af de her bosser. Det skal vi helt sikkert også. Ikke lige nu. Nu har vi en tech replicator. Lad os komme hjem med den, mand. Lad os komme hjem og tjekke den ud. Og se, om vi kan bygge noget stof. Jeg har ingen idé om, hvad det vil sige at bygge her i tech. Jeg har prøvet sådan at lave os en hel masse metal. Men jeg frygter lidt, det ikke bliver nok sådan overhovedet nok. Jeg frygter lidt, det overhovedet ikke er nok. Lad os prøve at se. Det er derovre, vi bor. Det er herovre, vi bor. There we go. Okay. Lad os lige starte med at få nogle dinaer væk fra toppen her. Dinoer væk fra. I kommer lige til at være hernede. I kommer. Ja, jeg er ked af det, Flakse. Du skal være hernede. Jeg sender de andre ned til dig også. Jeg tager den der. Jeg sender de andre ned til her også, fordi I kommer lige til at skulle være her. Så jeg har overblik over, hvad der sker heroppe på min. Prøv at se alle de der dinoer, der er heroppe. Kan du komme ned ad trappen her? Er du for stor fed til at komme ned ad trappen? Du skal ikke falde ud over. Vel? Nu sidder du fast. Nej, det var dumt det her. Det var dumt. Okay, vi kan selvfølgelig bare gøre sådan der. Pick up. Og så. Nej! Pick up. Jeg kan bare kaste den ud over her. Det kan vi ikke. Bliv der. Vi skal kun have tre dinoer hop. Vi skal kun have tre dinoer hop. Vi skal have Morten Metal, som er en pige. Vi skal have Søren, som er en dreng. Og vi skal have Sparky her, som er en frø. De andre, de skal ned. Ikke også? Du skal. Jo, nej, du kommer også ned. Vi skal bygge tape replicator. I skal lige chill en gang. I skal lige chill hernede en gang. Så kom Kina og styr på, hvad der sker heroppe. Så vi får et overblik.
Vi skal have et overblik. Overblik er det bedste. Okay, klar? Tab ready. Men it requires element to run and tech engram to use. Så den bruger tech. Ej, hvor er den stor, sagde hun med mig i går. Prøv så stor den er. But, nej. Hvor kommer den til at være henne? Så hvem har plads til den noget sted, mand? Okay. Jamen, det havde jeg lige regnet med, at den skulle være så stor. Lad os prøve at se. Kan du være herovre på en eller anden god måde? Ja, det der er godt. Jeg kan ikke engang zoome nok ud til at se, at den, om den står godt nok. Vi har gjort det. Vi har bygget vores første tech-ting. Mega nice. Alright, så den her skal bruge... Hvad er det der? Element shard small chunk of strange highly advanced materials. It dissolves when transferred across arc. Hvad er det her? Det kræver en element. Element shard. Det er sikkert en eller anden ressource, man kan bruge til at... Okay, fedt. Skal jeg lave det her måske? Næh. Skal vi have... Vi kan lave tech armor. Det giver ikke rigtig mening at lave tech armor, når vi har det her awesome armor. Men jeg har lyst til bare at lave det, bare for sjovt. Lad os prøve at se, hvad vi mere kan lave. Vi kan lave polymer her også. Check. Vi kan lave... Så, vi kan lave tech sadler. Var det sindssygt. Kan vi lave dodo weapon sadler? Nej. Det er så fedt alt det her. Men prøv at se, hvor meget polymer og metal vi skal bruge. Og også lidt black pearls. Vi skal faktisk bruge rigtig, rigtig meget. Lad os prøve at se, hvad koster... tech sleeping pot. Hvor er det vildt. Jeg skal have alt det her, mand. Hvad med en kan man lave sådan en portal? Hvor er det, man laver den her? Er der noget, der hedder det? Portal. Tech teleporter. Den er også. Okay, så uanset hvad, vi kommer til at skulle bruge en hel masse metal, en hel masse polymer og en god bunk black pearls. Så Monik, jeg lige skal prøve at samle lidt sammen og se, hvad jeg kan, hvor meget metal og sådan noget, vi lige kan skaffe. Og se, hvad vi kan bygge. Og så ses vi lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Og prøv lige at se den en gang, hvor vild den er. Jeg elsker den. Det er det bedste, der er nogensinde sket. Jeg har allerede bygget mit første tech. Se, jeg har lavet en doorframe. Hvor er det fedt. Hvor er det mega fedt. Stay open settings, auto open settings, auto close settings. Nej, den skal bare gøre det der hver gang. Hvis jeg løber hurtigt, staten, den når åbne selv. Jeg sprinter. Nu prøver vi at sprinte alt, hvad vi kan. Den åbner stadig. Den er awesome. Det her, det er det bedste, der er nogensinde sket. Så det her er tech. Det ser ud som om, vi kan bygge en del i tech. Hvis vi nu kan det structures, det her. Tech. Hvad kan vi... En tech turret skal vi helt sikkert også have på et eller andet tidspunkt. Requires tech generator power. Skal vi have en tech generator? Cloning chamber allows you to generate clones of creatures. Kan vi gøre det med primevals måske? Kan vi garanteret ikke. Det kunne være mega fedt, hvis vi kunne. Jesus, den koster mange ressourcer. Okay, det her det er de her undervandsting, vi skal lege med på et eller andet tidspunkt. Jeg tænker, at det er ikke det første, vi leger med, når nu vi går i gang med tech her. Men på et eller andet tidspunkt kan vi helt sikkert lege med de her undervandsting. Fordi, også fordi vi bor lige ovenpå alt muligt base, alt muligt vand og sådan noget. Så jeg ved ikke helt, hvad vi skal bygge vores base her. Om det bare er walls, vi sætter rundt her til at starte med. For der er også, jeg har lyst til at tjekke den her dinosaur gate ud. Behemoth gate, dinosaur gate. Fordi den her dør, som I kan se, den er ret lille, ikke også? Den er pæn lille. Hvis nu vi godt kunne tænke os, at basen var lidt større, lidt højere end det der, så kunne det være, at vi skulle overveje at bygge den andet. Er du færdig? Giv mig det der. Hvor er de henne? Den der skal vi bruge. Har jeg bygget 3 tech doors? Hvornår pokker har jeg gjort det? Nej, har jeg brugt alle ressourcer på et eller andet? Structures? Check? Et godt spørgsmål. Det er et rigtig godt spørgsmål. Se, snapper den? Den snapper overhovedet ikke her. Men den har den størrelse, jeg tænker. Måske er den for stor. Jeg ved det ikke helt. Den snapper tydeligvis ikke her. Men det kan vi jo få den til, tænker jeg. Kan man lave noget foundations? Det behøver vi formentlig ikke lave der. Kan vi lave noget foundation her? De her, jeg tænker bare de her, ikke? Skal vi bruge... jeg har opgivet at få vores Dino Gateway til at fungere. For det kommer ikke til at align særlig godt. Så lige nu prøver jeg bare at lege lidt med de forskellige ting, der er. Det kunne være mega fedt,
hvis man kunne gøre dem her gennemsigtige eller sådan noget. Det kan man ikke. Fordi det kunne være så fedt, hvis man kunne gøre dem gennemsigtige. Er der noget tech-agtigt, som er gennemsigtigt? Lad os prøve at se. Tech door. Tech blablabla. Ikke umiddelbart, vel? Tech window. Tech plate that covers windows. Nej, det er bare til window frame. Det er bare til dem her, ikke? Men lad os bare prøve at bygge et par stykker af dem her. Og så bygge... det tager lang tid at bygge de her ting, jo. Lad os fortsætte med at bygge nogle flere walls. Hvor er de henne? Hvor er wallsene? Der. Der. Og så tænker jeg, at vi skal rode lidt med de her roof også. Jeg ved ikke, det ser ikke ud som om der er sådan en slope ting. Hvor roof er en roof er... Jeg kan bare slet ikke finde ting. Er det der? Tech catwalk. Overhovedet ikke den. Okay, vi søger. Roof. Der. Det er fordi, vi har... Vi skal bruge element shards og cementing paste for at lave slope roof. Okay, cementing paste, check. Det kan vi lave masser af. Masser af cementing paste. Her for eksempel. Der er bunker af cementing paste. Og herover har vi i øvrigt, mens vi lige har den, bunker af that stuff. Sådan der. Vi har masser af stuff, det er ikke det. Vi har masser af stuff, men så skal vi lave element shards jo. Small chunk. Lad os prøve at lave en og se. Vi skal bruge 50 for at lave et roof. Jeg ved, hvor mange vi får af at bruge, fordi den koster et element. Kan jeg vide, hvor mange vi får, hvis vi ikke får 50, så tænker jeg, så bliver vi hurtigt tør for element, hvis vi skal bruge element på at lave roof. Det må vi finde. Er du sød lige at lade dem her færdig? Tak. Okay, så tager vi dem der. Tager dem der. All good. Sådan den der. Så få tjekket de her ud. Jeg ser, det er ikke fordi, der er noget kæmpe vindue. Det er fint nok, men det er ikke noget, gigantisk vindue, vi får os der. Spørgsmålet er også, hvor stor den skal være, den her base lige nu. Tech-delen i hvert fald. Jeg tror, den skal være lidt større her. Sådan der. Og så tror jeg måske allerede her, den går ned sådan der. Vi kan øvrigt godt samle dem op. Jeg kan ikke samle dem op sådan her. Men hvis vi bruger vores demogun, så kan vi godt samle dem op. Den laver lyden. Okay, det gjorde den før. Før lavede den lyden, som om den gik i stykker. Men den gjorde det ikke. Vi samler den fint op. Hov, gå væk med dig. Det er slet ikke dig, vi skal bruge. Er det her? Gå lige en længere hen. Sådan der. Så tænker jeg, så har vi kommer til at have noget plads ud foran. Vi kommer til at have noget plads herned til dinoer. Tænker jeg, flyve dinoer. Muligvis også noget drivhus. Hvis vi skal bruge det overhovedet drivhus på et eller andet tidspunkt. Okay, har vi lavet element shard? Okay, vi får 100 element shards for en. Okay, det giver mening. Det var noget af den stil, jeg havde regnet med også. Okay, så har vi roof. Slope roof, så vi lave... Lad os lige tjekke ud. Lad os lige prøve at lave en. Og se, om vi bare kan sætte den her. Det er jo slope, men hvis der ikke er noget sloped til at sætte imellem, altså hvis den bare kører op her, hvad gør man så her? Der kommer til at være et hul. Nu er jeg forvirret. Er der noget andet sloped? Der er andet sloped. Okay, det er bare mig. Det er bare mig, der er helt galt på det. Vi skal bruge element shards, vi skal bruge alt muligt andet. Okay. Alright, så vi begynder så småt at skride frem i tech. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige til det sådan. Altså, det ser meget godt ud, men det ligner lidt bare metal jo. Bare metal, bare lidt sejere end metal. Jeg ved ikke, om der er nogle muligheder, jeg sådan ligesom misser. Jeg synes, de er væk så lidt kedelige ud. Jeg synes altid, de er lidt kedelige, de er væk her. Men nu gør vi det. Nu bygger vi det i tech. Jeg tror ikke, der er noget, jeg overser sådan, vi kan bygge i, som vil gøre det sejere. Jeg kunne godt tænke mig, at det var mere sådan, der var flere vinduer i det. Jeg har sat den til at lave en masse walls og nogle flere roofs. Slope roof. Og det er fint. Det får vi bygget med. Og så kan det være, at vi lige undersøger nærmere om, hvad vi kan bygge sådan ellers. Og den her, den er alt for stor. Jeg ved ikke, hvor vi skal gøre den. Ingen af dem, hvor vi skal gøre den. Den er gigantisk stor. Men mens det her står og bygger, fordi det tager en del tid for det her at bygge, så tænker jeg, vi kunne bruge tiden på noget fornuftigt. Vi kunne bruge tiden fornuftigt og prøve at se, om vi kunne få os en boss. Jeg ved ikke helt, om vi skulle gå efter... Altså, det vil jo ikke være noget problem for os at få en awesome third track. Men jeg har lyst til at prøve at få den her. Jeg har mega lyst til at prøve at få den her, store møl. Det betyder lidt, at vi skal ud og finde en først. Er du okay, Hugo? Du sidder bare nede ved udsigten. Det er også dejligt. Du kan godt lide højder. Det skal du bare have lov til. Det bliver du bare ved med. Det hygger du dig bare der. Det synes jeg er skønt. Så jeg så et par. Jeg så et par møl tidligere i dag, da jeg var ude og flyve lidt rundt. Så jeg tænkte, at vi godt kan finde en. Jeg kan ikke huske, hvad der står om møllet. Lad os lige prøve at læse op på det, inden vi bare kaster os hovedløst ud i en eller anden kamp her. Primeval, det er ikke Primeval, det er en Sotoboss. Det er Spawn of Mothra. This is a bird.
It's a bird, it's a plane. No, it's a flying murder machine. Martha Stewart. Okay. Requires my... Unit Ascension Portal. Post-Dinos. Mothra. Dia. It will reflect projectile drop multiple toxic cloud. This should be a fairly difficult boss. Okay. So there's a fairly difficult boss here. Så det må vi se, om vi kan, få. Jeg så en herovre tidligere i dag, jeg er ret sikker på. Og vi skal også have en Primeval. Det minder mig om, vi skal have en Primeval. Vi skal have en Primeval, det betyder, at vi skal lave en Sadie Nutrient. Ellers skal vi ofre denne her, eller Flamey. Og det er måske ikke så meget for. Vi tager i hvert fald lige med, så vi kan tæmme en Primeval, mens vi er herude. Og så tænker vi kan finde en eller anden. En eller anden nem Primeval lige at tage med. En stille og rolig nem Primeval, som så vi kan bruge til at ofre. Ikke også? Det bliver sådan. Det bliver godt. Det bliver så godt. Og vi er tilbage igen. Men Mothra! Okay, lad os lige tjekke den ud en gang, inden vi giver os i kast med den. Det var ikke den. Sådan er. Den er jo ikke aggressiv, før vi viser den, hvem der er boss. Den har 30 millioner hitpoints. Alright. Så vi ved faktisk ikke, hvor svært det kommer til at blive. Lad os lige tjekke. Hvad har vi? Healing. Vi har 6 D'er. Vi har... Okay, vi har 17 healings på den nu. 17 healings. Okay, der er kun en måde at finde ud af det på. Der er kun en måde at finde ud af det på. Her går det godt. Tænker vi, hvis vi nu bare flytter os fra de der toxic clouds måske. Okay, vi har allerede taget pænt meget damage. Okay. Okay. Okay, det gør pænt aller. Okay, vi bruger vores første nu. Sådan der. Fuld liv. There we go. Hold on, vi er ikke bange for noget. Vi er ikke bange for noget. Hvorfor tog vi så meget? Hvad var det der? Okay, nu tager vi meget damage igen. Oh my god, jeg tør ikke flytte mig nu. Fordi så er der for mange ting at holde styr på. Okay, meget damage, meget damage. Det er. Vi har gjort det. Okay, vi har brugt to op i halvvejs. Vi er halvvejs. Okay, det går godt. Her går det godt. Mothra, you're going down. Men det er godt, hvis vi kan få det her. Så er der ikke noget, vi ikke kan klare. Den er der også, den bliver awesome. Okay, rolig. Du tager det hele. Du tager glæder dig på forskud lige nu, kom her. Du tager glæder dig på forskud. Vi er det ikke der, du. Okay. Sådan der. Jeg er klar til at bruge den næste. Bruge den næste der. Thank you. Sådan der. Kom så. Okay. Oh my god, så meget skade du. Hvorfor gør vi det? Hvorfor så meget skade du? Vi gjorde det. Væk. Vi gjorde det. Nice. Vi har fået skoene. Havde vi ikke dem? Dem havde vi ikke i forvejen. Havde vi det? Det havde vi ikke i forvejen. Ja, mangler vi kun handskerne. Nice. Hvad gør skoene egentlig? Kan vi se det? Det er provides 50% og 50% movement speed. Og vi kommer til at... Det er lige før, det er for meget. Det er lige før, vi ikke, det ikke kommer til at være en god idé at have dem på. Okay, lad os prøve at se. Vi har fået Mothra Balls. Okay, vi har fået Mothra Balls. Dem skal vi bruge. Det er dem, vi skal bruge. Okay, så nu skal vi bare bruge en Primeval, vi gerne vil ofre. Og jeg tænker, det kunne være en Mesopithic... men jeg kan ikke sige det. Mesopithecus, er det, de hedder? Jeg har kun set én, og den dræbte jeg altså for at få dens energi. Men jeg fandt den herovre et eller andet sted. Jeg tænker, det bare kunne være sådan en. Jeg tænker, den er nem at tæmme, fordi den er nede på jorden. Den er ikke været rundt, eller den er ikke flyvet rundt op i luften. Det gør det lidt mere besværligt, når de flyver rundt op i luften. Er min erfaring. Se, Mesopithecus. Var der noget? Er du her et eller andet sted? Vil du tæmmes og så offres lige bagefter? Er det en god deal? Det er en mega god deal. Kom nu, hvor du henne, mand. Okay, det kan også være den der. Det kan også snilt være den der. Den kan heller ikke flytte, så kan man argumentere lidt for. Vi skal bare finde et sted, hvor jeg kan stå lidt i fred og ro og mag. Og vise dem, der er boss. Der er sådan pænt mange dinoer her, som vil have stå ondt. Det er så lige det. Og nu bliver den sur på den der. Det kan du sagtens klare, kan du? Du har 1,5 million. Okay, lad os lige stuff. En til gang. Nu får vi lige vores rifle klar. Yes. Sådan. Rifle klar. Vi har 76 skud. Okay, kan vi lande her? Okay. Conflagrant er alt muligt her. Der er så mange bosser her. Det er helt sindssygt. Kan jeg hygge mig her med... Kan jeg gøre sådan her nu? Er der alt muligt, der vil mig det ondt her, hvis jeg bare begynder at skyde løs nu? Yeah, vi ramte den! Den nu kan jeg ikke lide.
Den lyd kan jeg slet ikke lide. Okay, se nu der, nu er den sur. Nu er den sur. Åh nej, nu kommer den herover. Det er måske fint, at den kommer herover. Går vi herop, hvor alt er fint. Sådan der. Skyd! Genlad! Hvad? Ramte den ikke? Det kan simpelthen ikke passe. Kom nu her. Okay, hvad er det der? Hvorfor laver den der, jeg er skadet animation? Yeah! Se det der, siger. Vi skal få et landdyr. Det er det nemmeste. Det bliver godt der. Okay, så 10 af dem her, tænker jeg. Undskyld. Det er min fejl. Den tager jeg på min kap. Er du okay? Åh, nej. Den er nede. Jeg havde lige kigget på den stats, og der stod der, at den overhovedet ikke var der, han havde været nede. Så jeg var sådan en lille smule forvirret, men den er nede nu. Ej, hvor ser den mega nasty ud. Okay. Sådan den der. Put food in inventory. Nu skal vi ikke blive forknyttet til den. Vi skal ikke blive forknyttet til den. Say dating nutrient. Hvor har jeg gjort af dig? Det er. Vi skal ikke. Sådan, vi har gjort det. Vi kalder den CK. Offringen. Vi kalder den offringen. I skal ikke blive for glade for den allerede nu, fordi den, det har vi ikke tænkt os. Vi har ikke tænkt os at gøre noget med den. Den bliver offret. Den skal hjem, og skal den offres. Den anden. Den lyder kan jeg ikke lide. Okay, lad os lige. Det er. Pick up. Nå, hvor er den lille bitte nu. Hvor er den lille bitte sød. Og mega klam. Den er faktisk totalt. Men det. Altså, hvis man nogensinde skulle bruge ordet vammel, så er det her. Den er mega vammel. Det er hvad den er. Nu kan vi flyve hjem i hvert fald. Og så kan vi. Nu kan vi. Vi kan få vores egen boss dino nu. Er det herovre? Jo, vi kan få vores egen boss dino. Det bliver så vildt. Der er jo ikke noget, vi ikke kan med, når vi har boss dino. Der er ikke noget, vi ikke kommer til at kuku. Der er ikke noget, vi ikke kommer til at kuku. Jeg er en lille smule sagt. Både fordi vi har bygget tech i dag og alt muligt. Og nu skal vi til at få vores egen boss. Vi skal til at få vores egen boss. Okay. Rolig. Alle sammen slap helt af. Jeg sidder fast. Prøv igen. Rolig. Alle sammen slap helt af. Sådan. Vi gjorde det. Så herover smider vi Mothra Balls i. Sådan den er. Så kan vi crafte den der. Oh ja, yeah, baby. Det var ikke den. Den der. Mothra Sacrifice. Så kan vi tage vores ulækre edderkop. Du skal ikke follow noget som helst. Du skal blive der. Er I klar alle sammen? Er jeg klar? Jeg håber lidt. Must be used inside of Primeval to summon. Jeg håber lidt, at vi spotter nu en Mothra, som er tæmmet, og som ikke er sur og ødelægger alt her. Fordi det kunne den også gøre. Jeg tror, den er tæmmet. Jeg tror, den er tæmmet. Hopper lige på dig en gang. Jeg tror, den er tæmmet. Tror I ikke, den er tæmmet? Den er tæmmet. Spawn of Mothra. Level 1260. Hvad har du af stats, min baby? Du har meget lidt lige nu. Hvor er du stor? Du kan bygge ting. Det er lidt mærkeligt. Du er så stor. Så stor og ulækker. Jeg elsker det. Du er stor og mega langsom også. Jeg er nødt til at prøve at dræbe noget med den. Okay. Så bide. Gør den sådan, den her. Højreklik. Gør den. Hvad gør du? Helt præcis med højreklik, så vi prøver igen. Er du sød og gør det igen? Det er, jeg ved ikke helt, hvad. Den tisser ned på jorden. Okay, den laver også nogle bomber. Og så på C gør den noget lyn, ser det ud til. På X gør den noget andet lyn. Dobbelt lyn! Okay. Lad os dræbe noget med den, for du bare lidt levels på den. Vi skal have fundet et eller andet chill at dræbe. Den der nede, Bronto, den bliver jeg glad for. Bronto, you're going down. Jeg ved, hvor meget damage den gør, bare sådan helt standard. Meget lidt. Men det er også fint, vi skal have nogle levels på den. Og så bliver den sindssyg, tror vi alle sammen. Godt, levels på den, så bliver den sindssyg. Er alle sammen døde her? Alle sammen døde her. Okay. Så nu har vi 46 levels. Vi smider. Hvad får du? Lad os lige starte med at få en. Det ligner meget statsne på en Primeval der, synes jeg. Sådan er en million, det der. Umiddelbart ligner det statsne på en Primeval.
Er du slet ikke så bossagtig, som jeg lidt håber, du er? Prøv lige at level den op. Vi prøver lige at level den op først, fordi vi ved ikke noget nu. Vi ved ikke noget nu. Det er for tidligt. Det er for tidligt. Og vi er tilbage igen med en max level Mothra. Jeg har givet den lidt mere movement speed, så den flyver okay hurtigt nu. Ikke sådan fantastisk hurtigt, men en fin hastighed. Den har 7 millioner health. Jeg er sådan en lille smule skuffet over, at vi har lige dræbt en Mothra, en boss, den havde 30 millioner health. Nu tæmmede vi en selv, og så har den kun 7 millioner health i max level. Det kunne jeg godt tænke mig, at der også havde 30 millioner health. Melee damage har vi oppe på 47.500. Og hvor meget damage tror jeg, den så giver? Tror jeg, den giver mere end en almindelig primeval? Og det rigtige svar til det spørgsmål er... Ja, den gør! Den giver 800.000 damage! Den giver dobbelt så meget. Den giver næsten dobbelt så meget skade. Så vi har fået en dino nu, der giver næsten dobbelt så meget skade. Den har også mere health. Jeg ved ikke, hvor meget mere health den har. Jeg kan ikke lige huske, hvor meget flakse for eksempel har. Det kan vi lige tjekke ud. Men anyways, vi har fået tæmmet os vores første boss i Ark Survival. Vi har bygget en lille smule tech. Jeg tror måske med hensyn til tech, at jeg lige skal sætte mig ned og få noget inspiration til, hvordan andre har bygget techbaser. Fordi jeg skal lige inspireres lidt af nogle andre, der har bygget noget awesome, så jeg ser, hvad man kan med det. Men uanset hvad, hvis I godt kunne lide afsnit, og I må meget gerne smide nogle kommentarer til, hvad Mothra skal hedde, så kan I vise det super nemt. Ved at smide likes og kommentarer på videoen. Fortæl mig, hvad vores nye awesome boss skal hedde. Den skal ikke bare hedde Spawn of Mothra. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber helt vildt meget, vi ses. Hvad er det? I næste afsnit.